så vil jeg da ønske dig held og lykke på rejsen. Forstået? Ja vel, far. Tak for alt, hvad du har gjort for mig. Sentimental plader. Må jeg være fri? Forstået? Ja vel, far, men alligevel, du har nu været strålende. Håndmund! Jeg har kun gjort min pligt. Jeg har så vidt midlerne slået til, givet dig en første klasses opdragelse, og den har du at udnytte. I de gode gamle dage, da jeg trådte ud af hæren for at overtage min onkels gård her, der kunne man leve af at være landmand. Den tid er forbi. Din fremtid ligger i byen. Men tror du nu også, at fremtiden i byen, den ligger så meget lysere? Der er jo også mange derinde, som ikke har noget at bestille. Det kan jo godt blive svært, ikke? Siger du, min dreng? Jeg har altid opført mig korrekt og høfligt over for mine medmennesker. Og hvad blev resultatet? Konen har ret. Jeg formår ikke at udtrykke det tydeligere. Jamen, jeg forstår ikke rigtigt. Når man nu ikke opnår noget ved at være høflig og korrekt, vil du så dermed sige, at... Ja, jeg vil dermed sige, at mine faderlige råd til dig i denne stund er: vær altid en gentleman. Find dig ikke i noget. Er nogen fræk imod dig, så vær lige så fræk. Bliver du smidt ud af den ene dør, så kom ind af den anden. Slår nogen dig på den ene kind, så spark vedkommende over skinneben. Forstået? Ja vel, far. Og lad dette være dit motto. Det kan ikke gå værre end galt. Se på mig. Disse råd, og så denne anbefalingsskrivelse til min gamle ven, generaldirektør Jonsson, er alt, hvad jeg kan give dig med på vejen. Og så denne her. Vær god ved den. Den har fortjent. Ja, tak, far. Sæt op! Farvel, Claus! Farvel! Farvel! Farvel, Anne! Farvel, Hans og Grete! Og Dag! Farvel, far. Farvel, min dreng.